Hi YouTube, it is a Thursday. Mom, guess what? For me, Mars Vista. And blue trivia. Solid. The fuck to us. Men hun døde normalt. Det var det, jeg ville sige. Det er nok også derfor, jeg ikke lægger video op. Jeg har den næste uges tid. Fordi jeg lige skal komme over og sove.